nu. Det bliver nok så. Ja! Så fik han en nyt hug der, du. Fed bær. Det kan godt komme til. Nej, kom op igen. Ja. Ja, bagefter. Prøv det er den der, de små hurtige slag, der du laver. Det er det, der er godt. De andre, de laver for store slag, tror jeg. Hvor jeg bokser. Hvad sker der nu? Hvor jeg bokser ind i fjernet. Ej, skal vi også i en anden runde? Ja, det er utroligt. Du skal i anden runde nu Det er også. sjovt, hva'? synes jeg. Jeg har også optaget Dennis, når han står og spiller, hvor jeg fandme ikke Ja, det. der har du noget af det. Ej, de går i parader, dem der. Ja, det er godt. Men det går godt dårligt. Han sparker ham ind i en os. Nej, der. Du skal holde parade over vores selv, jo. Ja, godt. Nå, nu kan du godt se, hvorfor jeg ønsker mig. Hun ønsker sig også. Det siger vi bare til din far. Hvad sker der nu? Prøv lige at øve sig. Jeg er ved at være træt. Hanna. Jeg tror, du er ved at køre træt, Birte. Lige om lidt, så smadrer hun et fjern. Så må Du du går selv ikke så tæt på. Nej, hun er ikke færdig.